Fredag den 3. december 1999 er nok en dag, de fleste ville kunne huske. Ikke mindst i Munkebo. I et usigeligt stormvejr væltede kranen på Lindeværftet. Børge Sørensen fra Munkebo Lokal TV har siden arbejdet på en udsendelse om den nye kran. Vi har Børge Sørensen i studiet for at høre, hvor langt han er nået, og samtidig få at vide, hvornår vi kan forvente at se et resultat. Ja, Børge, jeg har dig her i studiet. Opmærksomme borgere her i Munkebo lagde mærke til, at efter 3. december for i år, der havde vi lige pludselig ikke den store kran på Lindø. På grund af stormen, og så skulle vi have bygget den nye, altså noget, og det har du jo fulgt på nærmeste hold. Men hvad er formålet med at lave en film om så stor en, altså så stor en ting som kranen? Det er jo ikke noget, du går ud og gør, ligesom vi gør normalt her. Det har strukket sig over meget, meget, meget lang tid. Ja, det er rigtigt. Det har strukket sig over lang tid. Men formålet, eller hvad skal jeg sige, det har været at fortælle historien. For jeg synes, det er så kæmpemæssig en industriopgave. Altså, det er jo ikke noget, der sker hver dag, gudskelov, at en kran vælter, så der skal laves en ny. Og da vi så fik chancen for at følge det, så gjorde vi det så. Fordi, også fordi, at jeg synes, det er imponerende, at den er konstrueret i Tyskland. Og en hel del af tingene er lavet på Mantakrafts værksteder i Tyskland. Mantakraft er jo tidligere østeuropæisk firma. Og så alt stålarbejde er lavet i Polen for eksempel, og fragtet herop på pramme. Og det, der imponerer mig, det er, at tingene passer sammen. Tænk sig at konstruere det i Tyskland og lave det i Polen, fragtet herop, og så passer tingene. Der var så at sige ikke noget at klage over. Og det, der også imponerer mig, det var, at det skete jo den 3. december om aftenen. Allerede næste morgen kl. 8 stod Mammuts direktør i København. Værftet gik i gang aldeles omgående, nedsat grupper osv. osv. Og opstillede krav til, hvad skulle kranen kunne? Skal vi overhovedet have en kran? Hvor stor skulle den være? Hvad koster den? Osv. osv. Og så, det vigtige, det er jo, det var ikke noget, man kunne sige, jamen, kan I ikke lige lave et tilbud? Det er godt så nøje, hvornår det er færdigt. Nej, det skulle være færdigt så hurtigt som overhovedet muligt. Og det imponerer mig, at man så kan lave sådan en kran. Jamen, det kan jeg godt forstå. Altså, selve ideen til at følge det, hvor fik du den? Jamen, det skal jeg være ærlig, så fik vi den vel nok sådan set fra værftet selv. Fordi jeg havde på et vist tidspunkt, da kranen var væltet derude, der var vi ude og filme og lave nogle optagelser osv. Men jeg synes, at vi blev ligesom forbigået en lille smule. Og så sendte jeg altså et brev til direktør John Skov Hansen. Og det var altså noget, han tog af notam, og det gik rundt til forskellige chefer derude. Og så blev jeg sgu ringet op af direktøren der, det var jeg meget, meget glad for. Og der, han er jo en gemytlig fyr, og vi havde så en god snak om tingene. Og der sagde han så til os, at hvis vi havde kapacitet, og hvis vi havde lyst til det, så måtte vi gerne følge bygningen af den nye kran, og det vil vi meget gerne. Ja, det har, så har du faktisk svaret på noget af det, vi spørger om, fordi jeg har indtryk af, at vi har hernede på Lokal TV været endda meget, meget godt behandlet i den her forbindelse, fordi der er mange andre, der ikke har fået lov til at komme ind på værftet. Ja, altså det har du ret i. Jeg synes, at værftet dernede har betroet os at kunne gå ind og lave film og optagelser, og der er ikke noget med, at vi skal spørge her eller der. Vi har et adgangskort, der skal selvfølgelig henvende os i porten, men vi er blevet ualmindelig godt behandlet af værftet. Ja, det er. Vi ringer samtidig, hvis der er et eller andet. Det sker information til, den ringer, hvis der er et eller andet. Har I det? Ja, har vi det så. Ja, for jeg kan huske, at nu skrev du til John Skov Hansen, og så fik vi lov at komme ind. Men vi var faktisk meget, meget op på mærkerne, for jeg kan huske, at den aften, da kranen væltede, at der var vi ved at holde julefrokost herude i vores lokaler, der kom ind og bankede på døren og sagde, den store kran er vældet. Det er sgu løgn, sagde vi. Ja. Og du forsøgte at ringe på i porten. Og da vi sagde endelig langt om længe, fik det bekræftet, der var der sgu lukket land. Ja. Der var der ikke adgang for nogen som helst. Det var umuligt. Ja, det var sjovt nok. Ja. At, der var der sgu så meget velvilligt, men det kom så. Men så vidt jeg husker, John, så kunne vi ikke engang få en taxa til at køre den aften. Nej, det er rigtigt. Vi ringede til Ivers taxa, så kører du os ud. Ja, for vi havde da gutter, der var klar til, at vi venter med julefrokosten. Ja. Men så kom der så skred i sagen efter. Det gjorde der, ja. Og du har fulgt, og jeg ved, du har haft tæt samarbejde med chefen for det tyske hold derude. Ja, vi har haft et knippel samarbejde. Både med værftet selv, og med værftets funktionærer, med værftets arbejdere, og som du siger,
også med chefen for Mansakraft, en der hed Krinke. Og så fik vi et glimrende samarbejde med en tysk fotograf, eller en tysk en der hed Schäfer, som skulle lave en film for både for Mansakraft, og Mammut var også interesseret, og ham havde vi et knæppel samarbejde med. Ja, det er ikke nogen hemmelighed, at vi har haft det samarbejde, at han har kunne bruge nogle af vores optagelser og vice versa. Ja, ja. Der har vi været meget godt stillet. Han kom en dag, der var et kæmpe arbejde i og for sig i at lave den, fordi når man laver sådan noget som det, så en så stor opgave, der er ventetid, og er der ventetid. Du kunne godt risikere at komme ud og optage 5-10 minutter, og det kunne du vente på i 5 timer. Eller at de kom og sagde til os, ved I hvad, så vidt vi kan se, så bliver vi ikke klar til at køre før om 4 timer. Okay, så kører vi hjem, for det var koldt jo mange gange, så kører vi hjem en tur. Og så når vi kom tilbage, så var det gået stærkere, end jeg regnede med, så var det sgu sket. Ja, men jeg ved også, at jeg ved, at samtidig havde nogle diskussioner, hvor jeg sagde, at for fanden, du kan da ikke lægge beslag på en mand hele tiden, hvor du sagde, at det skal vi simpelthen, fordi at de ringer og siger, så er det her nu. Nu henviste du selv til at vi har udvekslet billeder af os, og så chefer der. Chefer, han bor i Flensborg, og han er vant til at fare hele verden rundt. Og så kom han en dag der, vi var nede, Paul Erik var i øvrigt med, det var en søndag, og vi startede nede ved 8:00 om morgenen. Og så kom chefer ud på aften og siger, der var klokken hen af 4:30, og det var småt ved at begynde at blive mørkt, så siger jeg, ved I hvad, venner, kan I ikke have det der, hvor vi satte de løse ben sammen med bugierne. Der skulle sådan en kæmpe stor bold i. Jeg tænker, den vejer flere hundrede kilo. Den var i hvert fald mindst 200 mm tyk og alt det der. Fordi så kunne jeg komme hjem til Flensborg. Hvis jeg kører nu, så er jeg hjemme ved 7:00, og jeg tager ikke hjem før kl. 12. Et stykke, når jeg skal starte i morgen tidlig igen. Hvad siger I til det? Jo, men det skal vi nok klare. Vi bliver her, og du får de billeder. Hvis vores kvalitet er god nok til dig, jamen det har jeg set det. Så har jeg også fuld af beundring for vores kvalitet. Og det var så blandt andet, der var Paul Erik med dernede. Ja. Og der var vi dernede en hel dag. Fra 8 om morgenen, og Paul Erik kørte hjem ved 9:30 om aftenen. Ja, fordi jeg ved også indimellem, har du også... Nu har du en kone, som også kræver, at du er det. Det har der også været et problem indimellem. Ja, så gang imellem. Ja. Men der har, jeg ved, du og Holger især har jo lavet et kolossalt arbejde. Ja, vi har et godt samarbejde, Holger og mig. Og der har jeg samtidig måtte sige til Holger, kan du ikke køre dig ned og tage de billeder, for jeg kan ikke komme nu, jeg skal til fysio med min kone for eksempel. Eller hvis jeg har været nede, så siger jeg til Holger, jeg kører lige hjem en times 10 nu, så kommer jeg igen. Og det var helt i orden. Hvordan har personalet været det ved firmaet, når I kom og sagde, kan vi ikke få lov at filme det her, kan vi komme til det her, sådan jeg ved, der har været mange. Uha, de har været enestående gode, det har de. Vi har fået, altså det er vel forkert at sige, at vi er eksperter, men vi har fået virkelig meget indsigt i, hvad det vil sige. Eller jeg har fået det, fordi jeg har snakket mange af dem. Hvis vi havde en mand dernede, der hedder Thomas Lukasiewicz, en af værftets ingeniører, det vil sige, jeg er sådan set ansat ved ejendomsselskab. Han har været en uvurderlig hjælp for os, fordi han havde forstand på tingene, og han var meget, meget flink og villig til at stille op, lige snart vi ringede til ham. Jeg ringede til ham og sagde, Thomas, vi kommer, hvad siger du? Jamen, der er ikke noget i dag, du kan lige skal vente til morgen, så venter vi til i morgen. Og når jeg så, og så var jeg, hvad skal jeg sige, kort og klart, du ved, det her vidste, det afleverede her på en god måde, uden væveri. Ham er jeg meget taknemmelig for, at han har hjulpet os. Men sådan var de alle sammen. Det har været pragtfuldt. Ja. Men en ting er så, at du har brugt sammen med Holger, I har brugt uendelig mange timer dernede. Det siger sig også selv, at så giver det også uendelig mange timers råbånd. Ja, det gør det. Og så kommer vi jo til det besværlige, for det ved vi jo godt i vores regi. Ja. Der er det, der koster tid. Ja. Det er redigering. Hvordan går det med den? Jamen, det går fint i øjeblikket. Vi har jo det. Det ved du godt selv, at i sommer, der måtte vi undvære vores maskiner i næsten 3 måneder, fordi det skulle Tyskland til eftersyn og reparation. Der kunne vi ikke lave noget. Men jeg har da redigeret nu 2 timer og et kvarter cirka. Det skal, jeg er lige knivfærdig med at redigere det hele. Det skal nok redigeres en gang til, men det er noget, der tager tid. Nu skal jeg lige nævne et enkelt eksempel. Den anden dag sagde jeg hernede og arbejdede i, jeg var hernede i 2 timer, og cirka 2,5 timer. Der fik jeg lige godt og vel 1 minuts film ud af det. Ja. På 2,5, men det var altså også en, de skrabte af, der drillede dem. Jo, men det er trods alt noget af det, folk ude, der sætter og kigger på fjernsyn. Ja, for der er mange, der siger, hvorfor fanden sender ikke noget det og det og det. Ja, det er bare lige og, filme. Ja, det altså det er jo bare at gå derude, men det tager noget tid det tager noget at få det strikket sammen og få en helhed ud af det. Ja, men det har været en spændende opgave, det har været sjovt.
Hvornår venter du så, at filmen er færdig eller klar til at sende? Jeg tror og håber på, at vi kan sende første afsnit i vores første udsendelse i det nye år. Jeg regner med, at vi sender den af halvtimes varighed, for den bliver nok på noget, der ligner 2,5 timer. Ja. Og der kan vi ikke fyre af på en gang, det er klart. Men nu skal vi lige gennemgå den en gang til. Men jeg har vist nogle enkle, det jeg har redigeret, det har jeg vist for 2 udenforstående, kan man sige. Og de har ikke mange, de har nogle gode kommentarer, men de synes, det var meget interessant, for jeg sagde, den for lang? Nej, bestemt ikke. Og det er det, vi skal passe på med. Ja. Så jeg håber på og tror på, at vi kan sende første del her til første udsendelse i det nye år. Paul Erik skal lave noget videoredigering, altså indgang til filmen, eller hvad jeg siger. Det er ikke intro, skal forstand på, men det kan Paul Erik, og det skal vi så sætte os sammen og gøre. Lave noget smart. Ja. Det kan jeg, og det kan jeg ikke. Det vil sige, at vi kan glæde os til første i det nye år, så kommer det ind. Det tror jeg selv på. Jeg håber også, at folk kan lide, når det tror jeg, de kan. Der er stadigvæk nogen, der spørger mig, hvad har I helt glemt? Det er derfor, vi sådan set laver den udsendelse her. For at fortælle folk, at vi har sgu ikke glemt den. Vi arbejder med den. Jeg arbejder med den 3 gange om ugen i hvert fald. 3-4 gange om ugen. Det er, hvad jeg kan afsige at sige. Det må nu sige, at vi har noget at glæde os til. Og vi siger tak til Børge Sørensen for det, han kom i studiet og fortalte lidt om filmen. Ja, tak for det, Børge. Selv tak.